Det skal det. Start min lille bil. Prøv at se her. Nej. Nej. Så, må se. Jeps. Ej, hvad var det? Ja, hvad er det for noget? Jeg skal lige smage på det, ikke også? Det er jo allerførste gang, ven. Der var der en stor mundfuld også. Var det godt? Han tager det ind i munden. Det der sidder ude. Øj, det er guf. Skal du have lidt mere? Eller skal du lige synge det fra? Er det bare guf? Hvad? Var det lidt spændende? Ja, det er lidt spændende. Vil du have lidt mere? Husk, du har sunket det du har. Det tror han har. Jeg tror lige, han skal lige finde ud af, hvad det er. Skal jeg lige sunde sig? Jamen, kameraet står bare på bordet. Det må det godt. Vil du have lidt? Nå. Er det noget mærkeligt noget? Jeg tror, han har den rigtig nok teknik til sådan lige at smage lidt på det. Det var ikke dårligt, hva'? Du ser helt stolt ud. Ja. Det er ikke dårligt, nej. Dejlig hirsegrød. Vil du have mere? Vil du have lidt mere? Ja. Er det dit favoritmad? Jamen, det er heller ikke nemt. Jeg tror også, det er fint, hvis han bare lige prøver at få Skal jeg bare sige, det var det, eller hvad? Ja, ellers skal vi lige lade ham sidde i nogle minutter lige. Han sidder stadigvæk og tykker lidt eller smager lidt. Det var godt, skat. Altså, far, han kan også spise det. Det smager godt. Ja. Der er lidt vand, der skal lidt ned med. Skal vi lige tage lidt vand? Go. Lidt her. Jeg tror lige, vi slukker for den her og siger, at det var det.